Du har ringet til CTI Party og Ballon Team. Drejer din henvendelse sig til en eksisterende ordre? Du skal venligst have dit ordrenummer klar, for at vi kan betjene dig. Alle ordre bestilt inden kl. 13 på hverdage afsendes samme dag til levering dagen efter. I enkelte tilfælde kan pakken være 1-2 dage undervejs. Bemærk venligst. Drejer din henvendelse sig om en returnering eller reklamation, henviser vi til vores servicecenter på hjemmesiden, hvor du skal oprette en sag. Du kan finde mere information om os og læse de oftest spurgte spørgsmål på www.ctiparty.dk. Tak for din selvhjælp. Vent et øjeblik, før du stilles direkte videre til en servicemedarbejder.